la mer qu'on voit danser le long du golfe clair à des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. Vi skal ned og bade, ikke? Près des étangs, des grands roseaux mouillés. Vous voyez ces oiseaux blancs et ces maisons mouillées. La mer, elle les a bercés le long des golfes clairs. Jeg kan se på dig, at du glæder dig lidt, Olga. Nej, det gør jeg aldeles ikke. Jo, du gør. Vil du holde op med det der og drikke din kaffe?